Det er min kone. Hun var køn en gang, men det var jeg jo ved. Hun var ikke nogen naturlig kvinde. Ikke? Nej, når kvinder ikke kan føde børn, så er der noget kaldt. Hun er altså godt parti. Hendes far havde en stor gård her østpå på den anden side af mosen. Men ham jo ikke, vi skulle have en anden, for jeg var jo kun en gemen landpost, så han gjorde alt, hvad han kunne. Ja, han skrev testamenter og bestemte, at hverken hans datter eller manden kunne arve, men kun børnene. Han vidste jo godt, hun havde et dårligt underliv og ikke kunne få børn. Men så let gik jeg vidt op. Så jeg lavede jo konen tyk, og ud kom ungen der, selvom det var en slem fødsel. Men moren døde, altså min kone. Hun havde sin gode side, og det kan man ikke komme udenom. Og så gik min datter hen og døde, lige før hun skulle giftes. Og så fik den gemene landpost jo pengene. Ja, og så blev der både til vilder og biler og hele pivetøjet. Ja, det skulle den gamle bare have vidst. Ja, hvad siger du, Johanne? Ja, jeg ja. Åh, jeg har lige ikke tænkt.